Her er Michael og Lise. De har lige fået et barn og ønsker nu at flytte fra deres lejlighed i Aalborg til et hus i Odense, hvor de kan starte deres familie. Men de har mange tunge møbler, der skal flyttes. Og selvom de lokker med flyttepizza, skal alle deres venner sjovt nok noget andet den dag. De har brug for en hjælpende hånd. Den kommer fra lejensband.dk. Lejensband.dk er din hjælp, hvis du skal leje en bil eller skal flytte. Vores biler er alle sammen i tip-top stand. De er ikke nye, men alle sammen yderst driftssikre til billige penge. Bilerne bliver passet med eftersyn og overholder alle lovpligtige krav. Vores flyttefirma har garanti for en god flytning og pris. Hos os får du altid personlig betjening og rådgivning, og aldrig sure overraskelser. Det har vores mange tilfredse kunder belønnet med en score på 9,1 ud af 10 på Trustpilot. Med vores hjælp får Michael og Lise flyttet, uden selv at få sved på panden. De kan i stedet for bruge dagen på at slappe af med deres nyfødte søn, og det er Michaels ryg glad for. Så gør som mange tilfredse kunder har gjort før dig. Kontakt lejensband.dk og få det hele til det halve.